da vi skulle vælge, da vi besluttede os for at gå i lag med det her parterapi, som det jo blev kaldt af vores medarbejdere, der var der jo forskellige folk, der ligesom var blevet involveret ind og sagde, hvem kan dække en opgave som det her? Og så blev vi introduceret til Kirsten, og der tror jeg, vi ret hurtigt var enige om, at det var et godt match. En af udfordringerne, vi havde, inden vi gik i gang, var jo, at vi alle tre havde for mange bolde i luften. Efter sådan 7 år, det er jo sådan et halvt ægteskab, ikke? Der danner man så også nogle billeder af hinanden, som måske ikke er rigtige. Og jeg tror, det er rigtig sundt, at man ligesom får sådan et reality-check på, hvad er vi egentlig for nogen, og hvad er det, vi gerne vil. Fordi det er også noget, der forandrer sig. Da vi startede den her virksomhed, der var vi nogle andre mennesker, og kunne nogle andre ting, ville nogle andre ting. Og så 7 år efter, så tror jeg, det er meget sundt for os lige at få forvent det hele en gang og kigge på os med friske øjne. Jamen, der er ingen tvivl om, at Kirstens personlighed, det har været en stor del af det. Også hendes professionalisme midt i det hele, men også det at kunne blande. Altså, det er jo ikke fordi, at vi kommer til at kende Kirsten personligt, men alligevel føler man kender hende godt og har tillid til, at hun nok skal løse det. Jeg synes, hun har været rigtig god til at tilpasse forløbet efter vores behov, og ikke efter en skema eller en pakke. Det er også vokset meget, forløbet, men det har været i fuld forståelse og overensstemmelse med alle 3 partnere, at det er noget, der er blevet større, fordi det er behovet har været, og det er man god til at navigere i. Det, der i forløbet for mig har været en spændende og positiv oplevelse, er jo de situationer, hvor der er et eller andet, der tilspidser. Enten fordi man bliver ramt som deltager på noget emotionelt, som ligger dybere, end man til daglig oplever. Så vi har jo alle sammen fældet den tårer hister her, fordi vi er meget motiveret og engageret i vores arbejde og lægger store ambitioner i det. Så det, at det kommer frem, er jo en forløsning og en styrke, men også ideen om, at man nogle gange havner i nogle situationer, i nogle afstemninger, hvor man synes, det her det ligner en blindgyde. Kan vi dog finde vej ud af den, og evnen fra Kirstens side til at facilitere et brud, som gør, at man altså lige træder 2 skridt tilbage og ser den samme problemstilling fra en anden vinkel, og den vej rundt altså formår at se en løsning. Det har været meget spændende og personligt givende. Forløbet med Kirsten har betydet, at vi som partnerteam blev bedre til at lytte til hinanden og synes også have respekt for hinandens forskelligheder. Der er også blevet mere tillid til, at dem, der har de forskellige opgaver, at det kan de godt tage hånd om. Det synes vi er bedre til at lytte efter. Jamen, det vi har fået ud af det, ud over det her for indsigt i os som personer, det er, at vi jo, kan man sige, har spejlet de personer ind i en ny struktur for virksomheden. Og det har været meget givetigt, fordi vi på den måde føler os mere hjemme i den struktur, som så er blevet tegnet undervejs. Coachingforløbet har betydet for vores partnerteam, at vi er blevet meget bedre og meget mere opmærksom på vores forskelligheder, vores særheder, som jo i det daglige kan være noget, man opfatter som forstyrrende element, men som vi ved hjælp af Kirsten har jo fundet frem til, er et kæmpe potentiale for Design People, og også en forudsætning for, at vi egentlig har opnået det, vi har opnået, og kan være et springbræt til at se vores respektive særheder, forcer og svagheder, også i et fremtidsperspektiv. Så gensidig forståelse er et nøgleord, set med mine øjne. Jeg vil sige, forløbet her har også haft en god personlig ting med. For mig, der har været lidt i gang med lidt personlig coaching til anden side, har det egentlig givet et utroligt løft til, at vi i partnerteamet har lært at snakke sammen, og vi har måske også fået luftet nogle frustrationer, det har jeg i hvert fald. Og i det hele taget er det som, at der er blevet luft til at lytte, og luft til, at man også godt kan tage en anden approach til tingene, uden at vi hele tiden skal være ind over hinandens område. Og det har været ret positivt på et personligt plan i hvert fald. For mig personligt har det gjort, at jeg er blevet mere afklaret om, hvad det er, jeg gerne vil. Og jeg har også blevet mere afklaret omkring, hvad de 2 andre er for nogle mærkelige mennesker.
Og de har sikkert også fået et godt billede af, hvem jeg er som også mærkelig menneske. Så på den måde, så føler jeg, at vi er mere afklaret omkring os som personer, og dermed er jeg også, kan man sige, personligt mere fortrøstningsfuld med det, vi kigger ind i fremtiden, fordi jeg ligesom har et styrket team bag mig og ved siden af mig. Jeg synes personligt, jeg har lært noget omkring mine egne styrker og begrænsninger, områder, hvor jeg skal være opmærksom på og skal åbne op for, at andre kommer til med deres kompetencer. Så en stor grad af selverkendelse, men også en bedre evne til at læse mine omgivelser og respektere og se andres forcer og bidrage til, at de kan udfolde sig. Så personligt selverkendelse har været stor, men også, jeg mener, evnen til at lede andre ved at være bedre til at erkende, hvad er deres motivationer og hvad er deres barrierer. Det er alt sammen noget, der står på bundlinjen her i vores forløb. Udadtil tror jeg, at processen her, den også er med til at gøre, at det bliver tydeligere for de kunder, vi har, som er i huset og har været her længe, at de mere ved, hvem tager hånd om hvad. Hvor vi får nogle mere specifikke områder til hånd om, og vi vil også kunne kommunikere skarpere, hvad vores respektive områder dækker over, hvad er det for nogle titler, vi har, hvad dækker de reelt over. Og jeg tror også, det kommer til at stå stærkere i kommunikationen udadtil. Jeg tror, det vi har været igennem er en forudsætning for, at vi kan indfri de planer, vi har lagt i et 5-årigt perspektiv. Vi vil gerne have Design People til at vækste. Vi mener, at vi laver noget spændende, som verden har brug for, som endnu flere virksomheder kan have glæde af. Og nu står vi altså med en stærkere model for, hvordan Design People organiserer sig nu, men vi har også nogle gode idéer for, hvordan organisationen skal udvikle sig. Alle sammen forudsætninger, at vi kan levere, vores medarbejdere trives, og virksomheden kan blomstre. Jeg tror, for medarbejderne kan nok godt mærke, at der sker nogle ting. Jeg tror meget, at de måske mærker lidt på, skal vi sige, vores personligheder mere end på den fælles strategi, da vi ikke sådan helt har lagt låg på den endnu. Men min fornemmelse er, at de også kan mærke, at der er mere sådan glæde og optimisme at spore sådan lidt i partnerkredsen, og at vi føler, at vi vil få hånd om de udfordringer, vi har. Produktionsmæssigt vil jeg mene, at vi når mere i dybden med nogle indsatsområder. Vi har fundet ud af, at vi på HR-siden for eksempel, eller når det drejer sig om vores research management eller vores PR, har brug for en mere koncentreret indsats. Den har vi nemmere ved at yde nu, hvor der er fordelt nogle opgaver, nogle roller. Plus, som jeg sagde, vi har også nemmere ved at rekruttere medarbejdere, fordi vi har lavet nogle gode stillingsbeskrivelser for partnerne, men også for fremtidige medarbejdere. Det Kirsten kan, hun er meget empatisk. Jeg tror, hun har nogle særlige evner til at aflæse, hvad vi er for nogen inde bag facaderne. Og så er hun god til at facilitere, hvad det er, det man prøver at sige, og få det frem på en måde, så der ikke er nogen, der føler sig trådt over tæerne. Og også få bragt det i en form, så man kan tale om det mere frit. Der har hun nogle stærke værktøjer til ligesom at få bragt tabuer ud i det åbne, så vi kan tale om det, uden at der er nogen, der bliver ked af det. Noget af det, jeg synes, hun har været rigtig god til, det er jo at have rummet vores forskelligheder i virkeligheden, også rummet vores forskellige tempi og forstå tingene i på forskellige områder. Vores forskellige måder at reflektere over tingene, og selvom hun garanteret har været frustreret i processen over, at vi er nogle mærkelige personligheder også, så synes jeg, hun er rigtig god til at styre det. Kirsten har vi jo oplevet som både en behagelig og en dygtig person. Hun har jo en dejlig måde at gå ind i folk med åbent sind, og har ligesom en god fingerspidsfornemmelse for den venlighed, der skal til, men også den udfordring, der nogle gange skal til for at få lukket folk ud af busken. Så det har været en super oplevelse at være indlagt hos Kirsten til lidt selverkendelse og til gensidig respekt i den ledergruppe, man nu her er en del af.